Hey, og nu vil jeg så prøve at lave en guide for, hvordan jeg eventuelt laver mine, de der sfære, jeg render rundt med på de forskellige kunst. Det kan godt være, at den bliver lidt lang. Det vil jeg ikke helt endnu, fordi jeg laver dem forskelligt. Men det første, jeg plejer at starte med at lave, det er en tegning af det. Det, jeg kommer til at se mig lave under min guide, eller hvad man kan kalde det, det bliver en version, eller det er en udgave af Toshiros fra Bleach. Så det er en Sambak Tou, I kommer til at se mig lave. Og min tegning af den, det er som sagt det første, jeg laver, det er en tegning. For ligesom at vide, hvad det er, jeg skal gøre, så ligesom jeg har det step for step for step. Som man kan se, så det er det svært. Det er ikke særlig langt, men Toshiros er som regel ret langt. Og resten kan man lidt til sig selv. Det vigtige ved Toshiros svært, det er paratbøjlen. Og på tegning ser den sådan der ud. Det ser en lille smule fæsen ud nu med alt muligt i midten. Og det kan godt være, at jeg bruger en. Det er fordi, der er en, der laver de der hilts. Det hedder, han kalder dem super. Der kommer lidt link til det nede i descriptions. Men han er helt vildt god til det, og det kan godt være, at det er det tegning, jeg kommer til at bruge i stedet for min egen. Men ja, det er simpelthen det første, jeg gør. Jeg laver en tegning, for at ved, hvad jeg skal, og hvad for en rækkefølge, jeg nogensinde skal lave tingene i. Okay, det næste, jeg gør, det er at lave parerbøjlen til shorty model. Hvor bruger den der firkant? Så jeg skal det ud. Det kan godt være, jeg skal have et grønt lag mere. Det jeg bruger, det er lig under lag. Og så er to gange motorskummi. Det jeg gjorde ved den her parerbøjle, er at jeg klister det sammen med dobbeltklæbende tape. Det er den gule, der står ved siden af derovre til venstre. Jeg putter et stykke grønt mere ind i midten, så man kan se, at det giver en bedre effekt i størrelsen. Fordi det vil give det mere tykkelse og gøre svært at sprære bolden mere realistisk. Så det jeg skal nu, det er at putte dobbeltklæber omkring hele parerbøjlen, og så putte stof på, og så latex på. Det er det så efter første lag latex. Der skal 3-4 lag på endnu, og så også på den anden side, som vi vender nedad mod bordet. De ting, som jeg bruger til at lave latexen og farven af, det er de her ting. Selve latexen, den er købt i Dragon's Lair til 150 kr, og der er, som du kan se, eller som I kan se, en liter i, eller 1000 ml. Akrylmaling, det er en sort akrylmaling, igen, som du kan se, eller som I kan se på den her. Så er den grå. Det er fordi, at latexen, den er hvid, når den kommer fra flasken af. Men så tør den, og så bliver den relativt gennemsigtig. Så det er derfor, du skal putte farven i. Eller man skal putte farven i. Sort er altid en god grøn farve at starte med, fordi at det har en god overflade, som lukker alle andre farver ude. Og derved kan du også se, om den farve, du lægger ovenpå den sort, om det er en ren farve. Fordi at, så er det ikke noget stoffet, der skal ind igennem, hvis du bare lægger den første farve på, som du egentlig gerne vil være på. Selvfølgelig kan man bare male. For eksempel det der parerbøjlen skal jo være guldfarvet. Og det kunne du egentlig godt bare melde på med det samme, men det er altid rart at have en baggrund. Eller en okay, nu har jeg så fået glasfly på stangen, og det næste jeg så vil gøre, det er at måle ud i Lego-underlaget, som engang var, eller man kan også bare kalde det skum. Jeg har nemlig to forskellige slags skum. Jeg har det grå til det indre. Inderlaget, det er fordi man bruger som regel tre lag, eller det gør jeg i hvert fald, jeg bruger tre lag. Og så bruger jeg det grå som indre lag, fordi at det er på tykkelse med glasfiberen. Og det, der er vigtigt at gøre med glasfiberen, det er, at du laver et... du markerer af nede på enden. Dernede. Det kan jeg se, at jeg har markeret af, så jeg ved, hvor håndtaget det starter. Eller hvor brærbøjlen den er. Og det er vigtigt at gøre. Så jeg ved, hvor meget håndtag det er, jeg skal bruge til selve sværet. Eventuelt, hvis I skal lave det for nogle andre, så eventuelt spørg om, hvordan du vil have håndtaget. Her har jeg ikke spurgt, men her har jeg bare målt efter et andet håndtag, jeg har lavet ved et andet svær. Men ja, husk at måle ud, før I gør noget. Det er super, super vigtigt. Ja. Men det, der er vigtigst at gøre her, det er, det vigtigste at gøre her, det er, at vi...
Når man laver svær, så er det vigtigt, at det kan bøje. Så det bøjer, så man sætter cirka, kommer til at lade på tyk hånd den er, så cirka 3 fingre, og så laver en streg i der foran, for at man kan lade sværet stå af, eller for at sværet det bøjer, for det giver en mere det er fordi, hvis du kommer til at stikke med sværet, det må man normalt ikke noget med rollespil sværet følger reglerne. Egentlig burde der have været der en sort dut derpå. Det jeg kan ikke huske, hvad den hedder lige nu. Men det er for, at hvis man så endelig kommer til at stikke med sværet, så bøjer det af, i stedet for at det går ud i bambu, ud i glasfiberpinden, eller kernen, eller hvad det hedder. Det kan man se. Så, nu er det tegnet op, og så skal det bare skæres ud. Pas på med, når I skærer. Jeg vil anbefale, at I bruger en normal hobbykniv, gerne en min er godt nok gået i stykker hernede, men de kan købes over alle byggemarkeder og sådan et sted. Men ja, brug de her, de er nemmere at håndtere, og de ligger godt i hånden og sådan noget. Så skær ud forsigtigt. Striben i midten, der. Egentlig vil vi normalt bruge det til håndtaget til sværet, men siden jeg godt kan lide at det giver ikke et særligt godt håndtag, når det sådan bliver rullet rundt om stangen, men altså det er nok lidt mere en smagssag, end det er ja, det er nok bare egentlig en smagssag, hvordan håndtaget det bliver, fordi det skal gerne være ordentligt. Og nu kan man se, at det grå, det er skåret i stykker. Og så skal jeg bruge, der er 2 der, og det er 2 meter, så jeg skal bruge 4 af det grønne. Hvis jeg har det, ellers så starter vi bare med at lave 2. Ja, og de skal bare skæres ud. Du kan sagt, man kan bruge de grå stykker til at måle op med, og så er det nemmere. Fordi så kan det bare vendes rundt. Og nu kan man se, at den grå er skåret i smadre. Fordi jeg tager det. Så nemlig her vi. Men så hvordan får man så til at sidde fast med det grå? Eller med det grønne, hedder det? Det man gør, ikke? Det er, at man nu lægger lige der på mig. Ellers kommer man til at fylde for meget med det. Der er noget, der er dobbeltklip med tape. Det er super godt at bruge til jer, der ved det. Så nice. Men så tager du en side af hver på det grønne, og så putter du dobbeltklip med tape på en side af gangen. Og igen, med vi gjorde ligesom det, at vi målte ud til det grå, så de der 3 fingre op i toppen, og så tape dem derop til. Jeg ved ikke rigtig hvorfor, men sådan er det bare. Ja. Og sådan er brudt det ganske ud, når du sætter dobbeltklæbende tape på, og så skal du bare hive det gule af, og så smække det hele sammen. Ja, så er den faktisk færdig med lækkernelaget. Så det man skal gøre nu, det er, at du skal bruge den her. Det hedder en raspe, og den kan købes ved hjemmefix og alle mulige håndværk ting. Den bliver normalt brugt til gips, når man skal sætte gipsplader op. Men den er også brugt til lækkerunderlag og til at lave æggen. Eller det skarpe, den skarpe side på lækkerunderlaget. Du holder sådan her, og så strider du. Du holder sådan her, og så trækker. Sådan der. Og så bliver du ved, indtil du har en skarp side. Ved normalt rollespilsvåben vil du ikke skære ind i det grå felt. Fordi så tager noget af blødheden i slaget af. Men siden det er til cosplay, så det jo skarpere det ser ud, desto bedre effekt vil det give. Og så er den jo slip. Den er ikke helt lige ud i kanten, men det er ikke altid lige med at få den helt lige ned af langs. Men det kan man rette på, ja, så det der faktisk skal nu, det er, at jeg pakker hele sværet ind i dobbeltklæbet tape. Ligesom det, jeg puttede imellem sværene. Det der herinde. Og det jeg så gør, det er, at jeg lægger stof på. I stedet for at bruge gaffetape, og så putter jeg latex oven på stoffen. Både fordi, at det holder længere, og det giver et bedre resultat, når at... fordi det er bedre at slås med. Eller det ser flottere ud, når det er latex, fordi det giver en glat flade. Det er så også en fancy spray ting, som koster noget omkring 1500 kroner. Men man kan også bare købe en pensel til det, og så bare lidt smøre det på, ja. Man kan se lidt dobbeltklæberen her bagpå. Det er vigtigt, at de strækker stoffet til,
virkelig, så den får en glat overflade hele vejen rundt. Fordi det er også træls at skære op i, når det bliver lagt latex på, så er nødt til at lave dobbeltlag på det. Og det er så første gang med, eller latexmaling, ting, hvad det hedder. Den har en god sølvfarve allerede. Og så bliver man bare ved med at male, indtil man er tilfreds med resultatet. Man kan tydeligt se, at latexen stadigvæk mangler et lag eller to, for at den bliver helt igennem sølv. Men det man eventuelt kunne gøre nu, nede i bunden, det er at sætte parerbrillen på, som i dette tilfælde, som man har forberedt, fordi et parerbrillen er noget af det første, man laver. Det gør jeg i hvert fald. Men ja, så sætter man den på, og så efter du har sat parerbrillen på, så den er nogle gange lidt vanskelig, fordi den skal på. Den skal på enden af den. Og så er det nogle gange op til man selv, og man laver det hele færdigt først, så du har hele sværet færdigt. Altså bladet og parerbåndet, og så laver det færdigt, og så laver håndtaget til sidst. Eller om man, efter du tager parerbånden på, sætter håndtaget på, og så har det hele, og så maler den færdig med latex. Men det er op til, hvad man selv gerne helst vil gøre arbejde med. Så det, ja. Så putter jeg sort stof på omkring håndtaget sådan der, eller så omkring. Og så putter jeg blå stof på ovenpå, for at give det en, fordi det har sværet. Og så afslutter jeg med en guld ting i toppen, og en guld ting nede i bunden. Nede. Dernede. Dernede. Og så skal jeg der. Så, nu er det blå også kommet på, som I kan se. Det eneste, der faktisk mangler nu, det er her på toppen, hvor det lige skal laves færdigt med guld omkring. Og så den sidder stadig løs. Og det skal den helst ikke blive ved med. Det er første lag af guldmaling, men jeg kan ikke se farven så godt, fordi at igen lagteksten, den skal tørre, før den for farven sådan ikke rigtig kommer igennem. Der skal flere lag på. Der skal nok en 2-3 lag på, før den ordentligt kommer igennem den sorte farve, som man igen bruger til at være sikker på, at den normale, eller for højt hovedfarven, den kommer nok igennem. Og for at gøre det nemmere for mig selv, for at holde bedre rene linjer, så har jeg sat malertape på det. For simpelthen at give det mere glat overflade, så det bliver lige streger. Har jeg også gjort her på toppen. Og det er simpelthen bare for at sørge for, at det får en renere og pænere overflade, og det bliver helt lige. Eller næsten helt lige i hvert fald. Det er svært at gøre med det her. Men i hvert fald lige. Fordi det får du også bedre resultat, når det sådan er glat og pæn overflade, når det sådan ligesom glider over hinanden, hvis man kan sige det. Ja. Så er Shorty Mario faktisk færdig. Det der mangler lige nu, det er den sidste detalje, men aller sidst gør det svært. Det er, at du køber noget silikonespray. Det kan købes i Dragon's Lair. Og så sprøjter du på sværet. Grunden til, at man gør det til sidst, det er fordi, du kan ikke putte latex oven på silikonespray. Plus det giver det en mere glansfuld look, og så holder det bedre, fordi så kan du køber de der tuber selv i Dragon's Lair. Det er godt cirka 50-100 kroner. Og så sprøjter du på angående med, hvor tid ofte du bruger selve sværet. Selve sværet, det kan godt bruges til rollespil, fordi det er kernen inde i. Så det kan det godt, det kan bøje alt muligt. Det gider jeg ikke vise lige nu, fordi det gør ikke. Så det kan godt bøje. Og det er super, super holdbart. Men siden det er lavet til cosplay, så vil jeg ikke anbefale, at man gør det. Fordi det kan godt være, at det ødelægger lidt heroppe i mønstret heroppe eller sådan noget. Men ja, så er det faktisk færdigt, og så skal det faktisk bare afsted. Og husk at slutte af med, hvad hedder det, effekter, tilføjelser, ting. Der er også på den anden side det der stjernet noget. Det er også for at gøre effekten i parabolen mere effektiv, så det ligner mere serien.